Når vi udgiver sider, så foregår det på nøjagtig samme måde, som når vi udgiver indlæg. Jeg lægger musen ovenpå menuen sider og trykker på tilføj ny. Så skriver jeg sidens titel og den tekst, jeg vil udgive. Og trykker på udgive. Nu prøver jeg at se min nye side ved at trykke på vis side. Her har jeg selve siden. Nu går jeg så over til forsiden. Den, i mit tilfælde hedder knappen hjem. Det der er det interessante nu, det er forskellen på sider og indlæg. Indlæg, det er dynamisk indhold. Det vil sige, at hver gang jeg udgiver et nyt indlæg, så kommer det nyeste indlæg øverst. Mens sider, de får en statisk placering og lægger sig automatisk heroppe i bjælken, hvor jeg kan se alle mine hjemmesides sider. Så forskellen på sider og indlæg er altså, at sider ligesom sidder fast heroppe, hedder statiske, og indlæg er dynamiske, hvor det øverste hele tiden er det nyeste. Man kan godt justere på det her. Vi kan for eksempel lave bloggen om til en hjemmeside. Man kan også vælge rækkefølgen på de indlæg, der skal stå på forsiden. Og man kan vælge ud fra, hvilke kategorier man har givet det, hvad for nogen, der skal vises. Alt det kommer vi ind på senere, men nu kender du i hvert fald forskellen på sider og indlæg.